det er, han stjæler vores visioner. Gud giver os visioner. Jeg synes, Niels Peter Fehr, han har givet udtryk for det, når han snakker om det. Jeg kender godt den følelse, at Gud giver, begynder at give os visioner om, og medierne, og jeg selv står midt i det. Og jeg ved, når Gud giver os sådan en tanke, så begynder kampen, så begynder vanskelighederne. Så søger vi, og så snakker vi, og så forhandler vi, og dit og dat, og vi, jeg kan huske, til at begynde, når vi tog en opsager rundt, hvor vi i Aalborg, vi optog det 10 og 20 gange, vi synes, vi duede ikke til det, det var svært, men vi har fået visionen. Men den vision vil Satan gerne tage fra os. Men andre visioner, noget du skal gøre for nogen, en du skal ringe til, en du skal opmuntre, noget i et brev du skal skrive, noget du skal give til missionen, eller hvad ved jeg, der kan være mange forskellige ting. Gud kommer til dig og giver dig en mission, eller rejse et eller andet sted hen, ikke sådan, og gøre noget for Herren, som er så svært, og som er så håbløst. Åh, Herre, skal jeg gøre det? Du får en mission om det. En vision er vi underlig. Men den er ikke underlig, før vi realiserer den. Der kommer altid noget godt ud af enhver vision, når den er udgivet. Og jeg kan fortælle dig mange mærkelige ting, at Gud har fortalt mig, at jeg fik en vision, og jeg sagde det, jeg fik en vision, og jeg gjorde det. Og jeg tror lige, at du fortælle den der, vi fører til. Skal jeg lige sige det? Okay, jeg giver den. Den synes jeg, der er interessant. Det var opgjort.